Hej, lille skat. Hej. Hej, lidt søsken. Hej. Kom der. Alexis. Hvor skal du hen? Hvor skal du hen, din lille fis? Du skal da herhen og sige hej. Ja, du skal da herhen og sige hej. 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 Alex. So yeah, is that okay with you? That's tomorrow, isn't it? Yeah. Tristan. Alexis. Hej.